Således kommer du i gang med at bruge Bidstrup Skolemad. Klik på Skolemad. Klik på Mit kontrolpanel. Og klik her for at oprette en ny bruger. Udfyld dernæst dine kontaktoplysninger. Lav en kode og opret bruger. Klik på Skolemad. Mit kontrolpanel. Indtast din e-mail og din kode. Vælg tank op i venstre side i din menu. Og vælg det beløb, du ønsker at tanke op for. Tilmeld dig automatisk optankning, og at du accepterer betingelserne. Afslut med at indtaste dine kortoplysninger. Du er nu klar til at handle ind i kantinen. I kantinen kan du vælge det, du ønsker at lægge i kurven og se prisen på det. Øverst i højre hjørne kan du se, hvad du har i din indkøbskurv, og du kan betale. Du skal nu angive kundeoplysninger, herunder elevens navn, klasse og skole på den elev, der skal have madpakken. Klik videre og bekræft dit køb.